Hvad var det her for en kamp, og hvorfor ender det, som det gør, med straffe og forlænget og alt muligt? Jamen, jeg synes faktisk, at vi gennem kampen spiller en rigtig, rigtig god kamp. Vi har skabt masser af chancer. Vi kan bare ikke få den ind. Deres målmand har 400-500% chancer. Nej, naja, vores keeper har ravn overhovedet nogen. Altså, jeg synes virkelig, at vi formår, og efter de første 20 minutter formår vi ligesom at få sat spillet og presser på, så får de så det her straffespark, som jeg ikke lige har set, hvordan det ser ud. Men alligevel så bliver vi ved med at kæmpe videre, og vi kæmper også ind i kampen og, og formår at og bringe os tilbage i kampen via Hasbros drønmål. Så ja, så det var en fortjent sejr, synes jeg. Mm. Ja. Hvad siger Per til dig derude, da du skal ind der til allersidst i den forlængede spiltid? Jamen, jeg sidder jo, og jeg har ikke rigtig løbet, og min fødder er jo helt... Altså, jeg kan ikke mærke den. Så kigger han på mig, og så siger han, Shirine, kan du sparke? Så siger jeg, ja, det kan jeg godt. Og så siger han, føler du dig tryg ved det? Så siger jeg, ja, jeg føler mig tryg ved det. Hvis du gerne vil have, at jeg skal sparke, så sparker jeg. Gik der, ja, 3 minutter, og så jeg på tavlen, at der var 1 minut tilbage. Og så kom jeg så ind, ikke? Så det var jo selvfølgelig mega rart at få den her tillid fra træner og holdkammerat, at man kan komme ind og afgøre det. Altså, så det var fedt. Og så kommer hun. Shirine Lamptey, som altså blev skiftet ind med få sekunder tilbage af den forlængede spilletid. Nu skal hun afgøre det for Vestegnsklubben. Shirine Lamptey, 25 år, over for Hanna Siebert. Ligeledes 25 år. Hun bruger god tid på at lægge den til rette her. En scoring nu, og Brøndby kan juble. Shirine Lamptey, hun scorer, hun sætter den op i nettaget, og kæmpe jubel. Og stor krammeri selvfølgelig dernede på grønsværen. Det kan ikke være anderledes. Brøndby er... Altså, jeg har ikke regnet med, at jeg vil få sådan en stor rolle. Fordi da Per så nævner, at jeg skal være den sidste sparker, så var jeg sådan, hvad? Hvad for noget? Ja, men det, som jeg sagde, det handler også om, hvordan man har det op i hovedet, om man er stærk. Og lige i dag var jeg stærk op i hovedet. Og jeg skrev i min referat, at du var simpelthen koldere end luften på Brøndby Stadion, da du gik og sparkede den der ind. Altså, følte du dig sikker, da du gik til bolden? Ja, ved du hvad, jeg snakkede faktisk med en af mine holdkammerater, Teresa Eslund, i går om det. Det der med, hvis den kommer ud i straffesparkskonkurrence, hvordan der ledes, og så var hun sådan, jeg skal bare ikke sparke. Og så var jeg sådan, hvorfor ikke? Jamen, jeg er bare ikke god til det. Og så var jeg sådan, nå, det er da mærkeligt. Men jo, jeg tror, at jeg havde besluttet mig inden jeg gik til bolden, og det der med lige at trække vejret, og så bare sparke den højt.